Vi har hen over sommeren kigget på ny sågrej og har været ude at se på forskellige ting, og vi har så her til efterårssæsonen fået leveret en Kuhn S-Pro 6000 med gødningsudstyr også. Det giver nogle frihedsgrader, lidt muligheder, at man har gødningsskær på også. Jeg har for eksempel i efteråret sået efterafgrøde, hvor man jo skal så 2 dele, hvor vi har valgt at så noget vorbyg og noget olierække. Der så jeg så kornet med gødningsskærene og olierækken med de almindelige såskær. Jeg føler mig meget tryg ved at køre med såmaskinen på vejen. Den kører meget lige efter trakterne. Der er ikke noget, der rykker eller svinger. På grund af, at den løfter de midterste hjul og kører derfor ligesom en tipvogn vil gøre. Og den er udstyret med hydrauliske bremser og er også godkendt til at køre på vejen med fyldt såtank. Vi har valgt at udstyre vores såsæt med en kran imellem traktor og såmaskine, sådan at jeg i princippet kan klare mig selv med at få såsædet løftet op. Såmaskinen er udstyret med en 5.500 liters såtank. Det betyder, at man kan have 3 big bags af såsæde og 3 big bag af gødning med. Den todelte beholder til såsæde og gødning kan også bruges bare til én ting. Der er et skod, man kan lukke op ind i tanken, så at man kan bruge hele kapaciteten til såsæde. Hvis jeg skal ændre på sådybden, så foregår det ved hjælp af et klipsystem, som sættes på løftecylinderne ind i hver side, og så er der et master-slagsystem, som styrer dem ind under maskinen også. Doseringen den kan man ændre inde på monitoren, skrue op og ned, både på udsæden og på gødningen. Vi har en Top-Gun-skærm i, hvor at Kuhn og så-programmet er kørt ind over den, sammen med også autostyring. Her på egnen er det meget varierende jordtype og meget kuperet terræn. Det kan skifte fra noget let sand til stiv jord over nogle ganske få meter, så det er en udfordring. Det synes jeg kører fint med den her Kuhn såmaskine. Frontpakker hjulene arbejder rigtig godt i sanden og i løs jord, hvor de planerer det ud faktisk. Og er der en lille smule, der doser foran, så løber det imellem. Så de pakker godt inden tallerkenen, og redskabet så kommer. Bærhjulene de laver et meget fladt såbed, så såskærene kan placere kornet i korrekt dybde. Der er dobbelt rulleskær med forsat skiver. Den første skive skærer for, og nummer 2 renser op. Kernerne falder ned foran centret af rulleskæret, så de kommer helt ned i bunden af sårilden. Og jeg kan simpelthen ikke finde en kerne, der ligger oven på jorden. Hvis man ellers har såskæret i den dybde, det skal være, så er alle kernerne dækket. Indtil videre har jeg været ude og så lidt forskellige ting med maskinen, og det ser ud som om, at de er spiret alle sammen, og det står i rækkerne fuldstændig lige. Foreløbig ser det ud til at tegne rigtig godt.